Det næste digt, jeg vil læse, hedder En dråbe blod. Lidt melankolsk i stilen, men der er meget drama der. Vil I spille? Jeg skal bare læse. Jeg begynder. Super. En dråbe blod. Hvis jeg kunne befri dig. For at løse din smerte. Kysse din flammende mund. I al fortrolighed kravle ind i din puls. Forklædt som en dråbe blod, som en erindring. Fået for sin tid. Vil jeg næppe gøre det. Hvis jeg opdagede tilfældigvis, at gaderne, som jeg troede var sikre, var fulde af mennesker, der læner sig op ad hinanden, af den gamle hvidmålede køkkentrappe, der engang førte til himmels, til forbudte møder i længstens hus, nu varsler ulykker og forfald, vil jeg næppe gå ud. Måske er der nogen, der hører mine råb, når jeg er død, og sorgen i mine øjne har lagt sig til ro, når håbet har fundet hvile under akacietræet. Jeg husker dage, som visnede væk under solens brændende stråler. Nætter bedøvede af hemmelige dufte. De fremmede ord, der gæstede dine skælvende læber. Jeg husker dine eftermiddagshænder, der vækkede ildslangen ved roden. Farven i dine kinder. De røde pletter på din hals. Fra mit vindue kan jeg stadig se dig deroppe på himlen, mellem tusinde stjerner. En brillant blandt uslæbne diamanter. Et naturfænomen så sælsomt, at astronomer holder vejret i begejstring. At søgemænd lovpriser dig, og rejsende bringer dig gaver. Fra mit beskyttelsesrum vil ideen om dig altid være perfekt. I erindringens prisme vil det være dig, der ikke. Det var forudbestemt ikke at blive min. Ikke at udveksle uskyldige blikke en søndag formiddag. At min vej er fastlagt i al ensomhed.